vampyr! Bare forsvinder. Ja. Vi skal måske lede ved efter ham. Det var en god idé. Hvis du går den vej, så ved jeg derovre. Ja. Han fløjser, Julie. Jeg så, der er grebet på min. Lille biltur. Ikke hvidløgn! Ikke hvidløgn! Så kan jeg lære det. Rosalie, den der dræbte der skal bøde for dette. Vent! Du dræbte Rosalie. Nej, jeg gjorde ej. Det gjorde jeg altså Jo, ikke. du gjorde. Nej! Det er ikke min verden. For alle mine venner er døde. Nej, hvor dør du også sammen med dem? Ej, hvad var det nu, jeg skulle? Jeg kan faktisk ikke huske det. Det er begyndt. Jeg kan have sko på, altså. Det er mega ulækkert. Julie, hold nu kæft, ikke? Det er da også ulækkert at træde en hundelort. Og så når man har fine sko på. Jeg er den næsepillende zombie. Rasmus, lad lyden af masse.